Bliver det Silkeborg eller Esbjerg, der skal spille i Superligaen efter sommerferien? Ja, det finder ud af, når returkampen altså bliver spillet. Jakob Hansen, hvad skal vi spille på? Vi skal spille på Silkeborg, Anders. Esbjerg har i sæsonens løb haft 4 hjemmekampe mod Vejle, Viborg og Vendsyssel, de 3 andre hold i top 4. De høstede 1 point i de 4 kampe, det borger ikke for en sejr over et Superliga-hold. Tak for det, og husk selvfølgelig også at spilforslag på den anden af de her oprykningsnedrykningsfinaler. Og så skal jeg også minde om, at vi selvfølgelig har masser af spilforslag på VM. Find dem allerede nu inde på unibet.dk.